Okay. Hvad ser du? Det nye OH går jeg ud fra, for det står på skærmen. Okay. Hvad synes du om designet? Jeg synes, det er mega fedt, at man kan se hele det nye OH. Der er noget i det her. Synes du, det er overskueligt? Ja, det synes jeg. Hvad er det, der gør, at det er overskueligt? Men det står jo lige for, og der er ikke alle mulige farver, der bare siger. Så jeg synes, det er Super. nemt og overskueligt. Jamen, dejligt. Synes du, det er praktisk af en kampagneside at være? Altså det fortæller jo det skal fortælle, ser det ud som om. Nu har jeg ikke fået læst det hele her overhovedet. Nej. Men der står en masse information omkring det nye OH, kan jeg se. Og adressen på den, Lars Tynskeds Mark. Ja, lige præcis. Det eksisterer ikke endnu, så det kalder vi den bare. Og synes du, det er en smart idé, at man kan trykke på knappen, læse mere, og så scroller den ned på siden? Det var ikke det, jeg havde forventet. Nej. Så det var et surprise moment. Så du havde forventet at komme ind på en helt ny side? Ja. Okay. Men jeg synes faktisk, det fungerer rigtig, rigtig godt. Okay. Synes du, tilmeldingsknappen er let at finde? Eller Ja. synes du også, det er en god idé, at den laver en tilmeldings-mailingliste? Det synes jeg, det er meget praktisk, fordi så dem, der ikke rigtig interesserer sig for det, de kan jo lade være. Og dem, der gerne vil have noget at vide om det, de kan jo bare tilmelde sig. Og den er meget nem at finde. Okay, super. Så til sidste spørgsmål. Synes du, der mangler noget på hjemmesiden? Nu har jeg ikke læst det hele. Men umiddelbart nej. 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 Der er adressen, der er tilmeldingsknapper, man kan få noget mere at vide, hvad jeg vil sige. Der er et kort over, hvor det er henne, hvordan det skulle komme til at se ud. Og en menu heroppe. Ja, nej. Det synes jeg ikke. Okay, men synes du, menuknappen var lidt svær at finde så? Jeg havde set, der var noget deroppe. Men Okay. nu koncentrerer jeg mig om de ting, du spurgte mig om. Ja, okay. Ja, det er det.